嗨嗨，嗨嗨，哇哇，嗨嗨，呀，så fik vi jo lavet os noget glowstone og noget lava og noget herovre her sidste gang, ja. Gud, hvad kan vi bruge sådan en lavaspand til? Det kommer jeg lige til at tænke. Det tror jeg egentlig, vi kan lave en nollefire med. Tin, invar, tin og en pneumatic servo. Dam, dam, dam. Skal jeg ikke lige lave sådan en? Haps. Nu når jeg lige har en spand lava her. Og vi havde noget indvar, vi havde noget tin. Så mangler vi den her pneumatic servo. Den kan jeg ikke lige huske. Fik vi kigget på den her en af de andre gange? Det er også sådan en af de her maskinblokke, i hvert fald ligesom reception-coilen og machinist-framen. Man får brug for. Og så har den også et andet lille trick. Skal vi lige have noget glas til at lave sådan en? Ikke? Hvor har vi en anden herovre? Der er ikke til at se skoven på bare træer. Så lidt glas. Og lidt jern. Og en rødsten. Så får vi sådan en pneumatic servo. Og hvis jeg lige putter den ind, så skulle jeg få sådan en nollefire. Haps. Der er en nollefire. Det er da et godt spørgsmål. Jeg har faktisk aldrig lavet den før. Så nu kigger vi på den. Der er ingenting her i, men det jeg ved, at den skulle, burde skulle gøre, det er, at hvis jeg nu tog, lad os bare sige, et enkelt stykke cobblestone her, og gik her over i min nullifier og puttede det ind, bam, så forsvandt det. Slut, brudt, ud, slettet af verden, aldrig mere, vi kan ikke få det igen. Så hvis man nu har et eller andet, der står og producerer en masse ting, men der kommer en masse biprodukter, man ikke har lyst til, så kunne man jo eventuelt pumpe alle biprodukterne ind i den her nullifier, og så vil de automatisk blive slettet og aldrig mere dukke op. Det var jo en ting, man kunne lave med den. Men det var jo bare, fordi vi lige havde en spand. Det, jeg godt kunne tænke mig ellers at kigge på, det var for eksempel den her Igneous Extruder, som den hedder. Det er en piston og noget glas, en machine frame, så er det et tin hernede, og så er det den her pneumatic servo igen. Nede i bunden. Hvis vi lige clear den og tager den her med ind og kigger, så kan vi se, hvis vi tog det her glas her og satte den rigtige glas og laver en piston og så den her servo, som vi lige også lavede før. Det skulle være lige til. Sådan en som den der, og så skulle vi lige lave også en god gammeldags Minecraft piston. Det tror jeg ikke godt, at vi kan finde ud af med lidt lykke og lidt held. Og musen den lige gider at gøre, som jeg beder den om. Whoop. Og whoops. Så har vi sådan en. Skal vi lige huske på den der mand. En Igneous Extruder. Og det lyder meget fancy. Og der er et eller andet rør, der kører op her. Og det er så fluid duct åbenbart, det her. Det vil sige, at det er overfra vores vanddel af, og ikke fra vores, energi her. Fordi den her, den kræver ikke energi. Den kræver, at vi har noget vand og noget lava. Haps. Og så må vi se, om vi kan gøre det på den her måde. Whips. Så tømte den noget vand, eller røv lava derind, og whips. Nu tømte den noget vand derind. Og hvis vi nu lige stopper den, fordi den står altid til at være tændt ved et rød, så vi går lige sådan her, så burde den stoppe her næste gang. Ellers så får vi bare en masse cobblestone. Det var måske ikke så interesseret i. Og den siger lige nu, at den smider vores cobblestone. Hvor kunne vi finde på at smide det her ned? Højre side måske. Ud med det til højre. Det er bare cobblestone. Indgangen hernede i bunden kunne jeg så godt tænke mig, i stedet for at jeg skulle hele tiden eller skulle fylde vand i, det var jo der, jeg havde sådan en vandkabel, så kunne vi ikke lige få tømt den ind med vand her, sådan der. Og ud var højre side. Hvorfor smed den så ikke ud i højre side? Nå, skidt med det. Det var da egentlig mærkeligt. Nå, der er farve derom. Under alle omstændigheder, det gider jeg ikke at stå og bagne med, man kan lave det som sten. Vi nu tænder den lige igen her. Det tager lidt længere tid, som man kan se.
Det man kan se, det er, at den tager lidt vand, så her, men den tager ikke noget lava. Den her første lava, vi har lavet, den bliver ved med at være der. Spørgsmålet om, hvad for en side, den smider stenen ud i. Det kunne den så godt finde ud af at smide herover. Så der får vi så nogle fine smoothstone ud af det her. Det koster os ikke rigtig noget. Vi kan nemlig også bruge den til at lave obsidian med. Og skal vi se. Haps af det. Der tog den altså lige den her spand lava og brugt. Og så er der altså ikke mere i gang i den maskine. Men den kører uden strøm. Den bruger jo så enten noget vand eller noget lave, alt efter hvad det er, vi gerne vil have den til at lave. Man kan bruge den som en uendelig cobblestone-generator. Man kan bruge den til lige at få smeltet stenen, når man nu alligevel var i gang, bare i den vej rundt. Eller man kan lave obsidian med den. Så det er jo meget godt. Det skal vi ikke brokke os over. Og det cobblestone, den laver, det kan vi jo så passende gå hen og smide i vores Mac med Crucible og lave tilbage til lava, og så kan vi køre hele systemet en gang til. Det kræver så selvfølgelig bare noget strøm, og det får vi ikke rigtig ud af den her. Så kan vi lave det med det. Hvad kan vi så bruge sådan en Glacial Preceptor til her? Der har jeg godt nok noget strøm til, så lad os se, hvad den kan sådan fætter. Det skal bruge en piston, og så noget sne åbenbart, og sådan en machine frame og noget cover her. Okay, noget sne åbenbart. Lad os se, vi havde vist lige lidt, der lå her og ventede på os. Det var meget godt. Netherbricken skulle vi ikke bruge, den her sugarcane skulle også lige tage ud. Skal vi ikke lige kopiere den ind i vores system? Haps. Så mangler vi bare en piston igen. Så er det jo heldigt, at vi har prøvet at lave pistons før, ikke? Og lidt cobblestone, der var lidt her. Vi har lidt planker. Whip. Ja. Og et stykke piston her. Hvad kan den så finde ud af at bruges til? Den kan lave snebold, eller sne, eller is. Den kræver så lidt herover også vand. Og nu har jeg selvfølgelig ikke lige fået smidt en vandslange på den. Så skulle vi ikke lige fylde den op med en spand her. Sådan er i stedet for. Så nu har den... og den er der i gang. Stop! Nu brugte den jo alt vores vand til at lave snebolde med. Men den kan også lave sne, eller den kan også lave is. Så det er helt fint. Den kræver selvfølgelig noget strøm i den her i stedet for at bruge til det. Så går vi over og kigger på vores lille energetic infuser, tror jeg. Den kan vi godt kigge på. Den kan vi godt lige bruge her. Og hvad er det så for en fætter? Den kræver nemlig noget redstone energy cell frames igen. Så det er også en af de dyre. Så kræver den så nogen, der hedder noget redstone transmission coil. Så det er altså med sølv og så med, hvad hedder det, med redstone. Så lad os lige se. Vi har lidt sølv lå her, så dem skulle vi bruge et par stykker af. Så det... så længe det er sølv, så går det op. Så dem tager vi lige et par stykker af her. Så får vi lige kopieret den her energetic infuser ind i systemet. Så vi kan se, hvad vi har at gøre med. Så mangler vi den her. Og... det kan man ikke derindfra. Sådan her. Hvad hedder det? Med den her redstone blok ind i midten. Og hvad hedder det, bly rundt om, og det har vi vel her, og noget glas. Og vi skal lige have lavet redstone-blokken først, tror jeg. Så hvis vi lige gør det, sådan der, og noget glas, og noget bly. Haps, et stykke energy cell ind her i systemet, og så får vi vores energetic infuser. Og den putter vi lige på. Og hvad er det så for en fætter her? Den begynder så småt og lade op. Og det er egentlig også det, den gør. Vi kan da godt sige, at den skal putte ting ud i den side som sådan. Det kan vi da godt. Det, den gør, det er, at den lader ting op. Det er sådan set det, den kan. Nu kan vi se her, min lille hjelm her, den har energi 14,2000 ud af 14,9. Så hvis jeg smider den her ind, så begynder den at lade op. Og så sluger den ellers alt, hvad den her den ellers lige har og kan producere.
den kan tage et maksimum på 10.000 redstone flocks per minute. Og som vi kan se, så kan vores lille motor jo kun klare 80. Så der er lang vej til 10.000 den vej fra. Så det tager måske lidt tid, inden den bliver færdig. Nu bliver den færdig, hvis den forsvandt, så nu burde den helst dukke op herover. Ups. Og så har vi den på. Men ja, det er simpelthen en oplader. Så det er den, vi kan bruge den til. Så den sidste ting, jeg vil kigge på egentlig, det er den her Cyclic Assembler. Sidste maskine her. Og lad os se, hvad det er så for en. Og den skulle vi have heroppe. Som vi ser, den kræver en kiste, noget tingier, en machine frame og den her reception coil. Så vi skal have noget tingier og en kiste. En kiste lige frem. Og nogle tingier. Jamen altså. Så lad os lige få lavet en kiste. Og den. Og noget tingier. Og det må ikke. Vi skulle have to tingier. Sten og stik der. Så to af dem. Og to af dem. Og ja, to af dem. Og så skal vi lige have den rigtige maskine ind i systemet her. Sådan. Haps. En cyclic assembler. Det er assembler, det er åbenbart et eller andet med at samle ting ind. Og der kan vi se, der får vi lige pludselig den her tilbage igen med det her schema, som vi snakkede om aller første gang. Der ligesom gav, jamen hvis man skal lave ting her, hvis man nu skulle sige at sætte det inden for gridet her, så kan vi se, nu kommer det her inden for gridet af, og det her det var en, et schema til at lave schemaer. Og det her det var et schema til at lave oven med. Okay, hvis vi nu prøver at tage vores ovenschema med herover, hvad sker der så? Ja. Der sker ikke så meget. Okay. Den har masser af energi. Den er tændt her. Og hvis jeg lige tager afsnit lige over i kisten herover. Og skemaet står der. Der var et eller andet med noget skema halløj her. Men det burde jo se fint nok ud. Sørensen er det nu, hvis det er, at det kunne være. Den laver jo ikke rigtig noget, som man siger her, vel? Hov, bums, hov, hvad skete der lige der? Slam! To stykker oven. Så lige så snart den her, den får det ind, der passer med skemaet, som vi har lavet. Og det kan vi selvfølgelig lave et hernede, hvis vi har et blankt skema. Så kan den altså lave den det helt automatisk for os. Fuldstændig. Så det her, det er faktisk et automatisk crafting table. Det kræver det her skema, og det kræver, at så laver den de, hvad hedder det, tingene. Alt efter, hvis den har tingene hernede i, sit, i sin interne kiste, så at sige. Vi puttede jo en kiste i, dengang vi lavede maskinen. Så hvis jeg havde noget, der pumpede cobblestone ind, det kunne jo i princippet være den her. Det kunne man jo godt lave for sjov skyld. Hvis jeg nu sagde, at den i stedet for, og det var netop nu, i princippet ville jeg jo egentlig bare putte det her cobblestone direkte derover i. Men det kan jo godt være, at jeg ville have noget andet end lige cobblestone. Det kunne være, at jeg gerne ville have, at den skulle lave obsidian på nogle tidspunkter. Hvor har jeg lige noget cobblestone, fordi jeg skal lige bruge noget lava. Så det kunne jeg jo lige passende gøre herover i min Magma Crucible. Så går den ellers i gang med det. Fordi det, jeg godt ville have, det var så, at jeg havde de her item docks. Så nu skal I se her. Og den her item dock, den skal jeg lige pumpe ud af den her kiste. Og nu er jeg spændt på, om den her bok, den bliver ved med at være. Der er en lille bok, der har været her i et stykke tid. Jeg ved ikke, om den fungerer nu, eller ikke gør. Men hvis jeg putter ting ud fra den her, hvad hedder det, maskiner over i den her kiste, så vil den ligge i den her kiste. Og hvis jeg så pumper ting ud herfra, så er det spørgsmålet om, fordi det er jo egentlig den her kiste, selvom det er en dobbelt kiste, så er den jo stadigvæk delt op i to, om den så kan finde ud af, at de ting, de faktisk de ligger her. Men som sagt, så kunne jeg jo godt være, at jeg både vil have lavet sten og obsidien, og dem har jo egentlig ikke, de skal jo ikke pumpes herover. Det eneste, jeg vil have herover, det er mit cobblestone. Plus, at hvis jeg gør sådan her, og putter cobblestone i,
der sker der ikke så meget. Vi bliver længe derinde. Der sker ikke rigtig noget. Og det er fordi, at vi er nødt til at fortælle den, at den skal hive ting ud inden fra et inventory. Hvis vi sætter den direkte til maskinen, så er det egentlig maskinen, der skubber tingene direkte ud i røret. Men her har vi jo den her kiste imellem, så den skubber tingene direkte i kisten. Og så er det egentlig rørets opgave at trække tingene ud. Og det har vi ikke fortalt den, hvordan den gør. Og det har vi så tænkt os at vise den, hvordan man gør det. Eller fortælle den, hvordan man gør det. Og det gør man netop ved at lave, en pneumatic servo igen. Og den kan man lige gå herhen, og så kan man lige her på det her stykke her, putte den i, lige højreklik, ups, så siger den, at nu er den her blevet installeret. Og så hvis man højreklikker igen med en tom hånd her, så kan man se, så kan man få et helt filter. Og der kan man sige, simpelthen sige til den, at, jamen, og nu vil jeg lige tage og fjerne det her ene arm, jeg tager lige putter en enkelt stykke i. Sige til den, jamen, du skal være tændt hele tiden. Og sætter vi den lige der. Hallo. Og det kan den så ikke finde ud af, fordi den garanterer, at den her kiste her, det er den her kiste herover. Så hvis jeg flytter det her stykke cobblestone herned, nu se. Haps, så tog den det. Og ja. Så hvis vi lige, og det er det her med de her dobbeltkiste, jeg snakket om, der er altså en lille bok lige for tiden af en eller anden art. Hvor blev min... Om det var fordi, den sidder her i, eller hvad? Sådan der. Putter den her i her. Og så skal vi lige have vendt den rundt. Vi skal have ting ud af den. Vi skal lige have tændt for den. Så er den tændt. Men som sagt, jeg kunne ikke, der er ingen grund til, at jeg putter lidt over. Det kunne være obsidian. Pumper det igennem systemet, så det dukker op herover i vores inventory her. Det er der ikke den store grund til. Jeg vil kun have cobblestone herover. Jo. Så det jeg kan gøre, det er, jeg kan sige, blacklist, det er de ting, man ikke vil have. Men det jeg vil have, det er, at det skal kun være en whitelist. Altså det er kun cobblestone, jeg vil have pumpet afsted her. Så hvis jeg putter et stykke sugarcane i her, så skulle der helst ikke rigtig ske noget. Til gengæld, hvis jeg så putter noget cobblestone ind her, så skulle den tage det cobblestone, og det så vi, den gør. Og pumper videre. Ligeledes, hvis, og det er jo fordi, vi siger, at det skal kun være cobblestone. Hvis jeg nu trykkede den til sort, så ville det være alt andet, den vil tage ud, undtagen cobblestone. Men i det her tilfælde, der skal det jo kun være cobblestone, vi tager ud af den her igneous extruder. Og vi vil jo gerne have, at den skal lave cobblestone. Og så skal den køre herover og begynde at lave furnaces. Men for at vi kan gøre det, der skal vi lige have noget lava i maskinen, så vi tager lige noget lava her, som vi fik lavet over i vores andet system. Og der er ingen grund til at smide med, og putter i vores maskine. Så står den her nu og laver cobblestone. Det er jo en cobblestone generator. Den putter den over i den her side. Og, hvad hedder det... Jeg havde sagt, at vi skulle putte den over i den side. Spørgsmålet er, sådan, at lukker lige herfor, så vi ikke får en masse cobblestone herover. Det er ikke det, vi vil have det herover. Derover nemlig. Så tager vores motor her, vores pneumatic servo, den tager og trækker det ud og pumper det igennem røret. Pumper det herover til vores cyclic assembler, der stille og roligt får cobblestone. Og lige så snart, at den har fået 8 cobblestone, så passer det med skemaet, så laver den en furnace. Og så står den her ellers og producerer furnaces for os. Det er vel nok smart. Og jeg tror, det er maskinerne, vi har været igennem. Det vi sådan ligesom kan sige, det der ellers er, det er de her opgraderinger. Der er de her forskellige motorer. Vi har ikke set på en Magmatic Engine, men den fungerer jo ligesom de andre engines. Ligeledes så har vi jo kun lavet os en Leadstone Energy Cell, og der kan man sige, jamen der findes jo nogle opgraderinger til de her Energy Cells. Hvor noget af det, der kræver det jo det her Electrum Blend her, som man jo så laver med guld og sølv. Og så kræver det, at man fylder det her, vi har set, hvordan vi kunne smelte redstone og fylder det ind i de her frames her, og det er Electrum og det her hardened glass. Hardened glass har vi godt nok ikke kigget på, men igen, det er over i induction smelteren, som vi også så, hvor det er, vi kan polarize noget obsidian i vores polarizer, og det kan vi så sætte sammen med noget, et stykke bly, og så få
få det her hardened glas ud fra. Så hvis jeg putter den her obsidian blok her ind i min polarizer, så når den er kørt igennem, så vil vi få det her polarized obsidian. Og så tænker jeg, jamen den, det kan nemlig ikke smide videre, fordi den kan ikke smelte det. Hvorfor står sådan der? Og det vil jeg så kunne bruge, hvis jeg havde 8 stykker af dem her, nu har jeg jo desværre kun en, sammen med det her let ingot her, så vil jeg få det her hardened glas. Og det kan jeg så bruge til at lave de her opgraderinger. Og det er jo fordi, at netop som jeg snakker om, at man altså, de her maskiner kan jo godt tage meget mere end de her 80, for eksempel, at den her steam engine, den producerer. Og dem her, de kan godt give, de her redstone, vi så vores letstone energy cell, den kunne max give 80 ud. Men de andre, de kan godt give mere ud, så vi kunne godt have flere maskiner, steam engines, der stod på den her, og fyldt en masse energi i, og så få den til at give mere end de her 80 ud. Det kunne jo for eksempel være de her 400 redstone ticks, som vores Magma Crucible, den kan tage. Og hvis man rigtig har en stor maskine, jamen, så kunne det være, man var helt op og få de her 10.000 redstone flux partik. Og det må så være den store af dem, som er den her Resonant Energy Cell. Så det er så den største, men der er vi også oppe at bruge Enderium, og det er det er altså noget med noget, ja, den noget endstående støv her i brænden sammen med noget Pyriterium og sådan noget. Så det er en lidt større og en lidt mere, hvad hedder det, omstændige affære, men altså, der har man jo ligesom også været igennem hele det her system, og man kan finde, at det her system er meget, meget simpelt at lave, og der er man jo allerede op at kunne lave, sin egen lille helt klare fabrik her. Nu har vi lavet en ovenfabrik faktisk her lige nu. Og som sagt, så er der jo både de her, når det er så, man så har fået lavet de her motorer, så skal man jo også kunne sørge for, at al den energi, den skal kunne transporteres igennem. Whoops. Og det gør man jo så her, som man kan sige, ved at bruge nogle større ledninger. Også fordi der kunne maks være 80 redstone flux per ledning i den her, som man kan se. Til gengæld, så hvis vi nu går op, så kan vi godt få i sådan en redstone energy conduit her, der kan godt køre de her 10.000 redstone flux per partik. Og det kræver så også, at man har flydende redstone ind i den her redstone energy conduit empty, som man laver med det her elektrum, og det her hardened glass. Og det er sådan set det, der er hele vejen igennem. Det, der er, vi ikke har kigget på, men det kigger vi på en anden gang, for det får vi ikke lavet lige nu. Det er de her tesseracts, fordi der skal jeg lige have fået fat i en masse af det her resonant ender. Det har jeg også en masse af, men jeg har det ikke til at være lige simpelt herovre, så det bliver ikke lige den her gang, vi får kigget på det. Men det er simpelthen et spørgsmål om, at du kan transportere ting fra et sted til et andet sted, uden brug af ledningerne. Så det er egentlig det, den kan, og den kan transportere både items, den kan transportere fluids, og den kan transportere energi fra et eller andet vilkårligt sted. Det kan også være fra the nether af, og over i og verden et andet sted ind i din fabrik, uden at du behøver at trække ledninger. Nu kan man jo gode grunde ikke trække ledninger igennem en netherportal. Men hvis det er, at man har lyst til at se lidt mere på, hvordan det vil virke med sådan en tesseract, og hvordan man så kan bruge den, så må jeg jo gerne lige se, lave en kommentar på videoen, så jeg kan se det. Ellers så tror jeg ikke, jeg vil gå mere ind i den. Der er det her multimeter. Så kan man aflæse, hvor meget strøm, der går igennem ens ledninger. Og ellers er der jo de her flår, så det er jo sådan nogle, man kan lave, man kaster med. Og det her, det er sådan nogle batterier af en art, man kan gå rundt med. Så det er sådan set også fint nok. Og de her illuminator frames, det er sådan noget med, man kan... man kan lave noget med lys, og man kan sætte dem til nogle forskellige at den skal give lys alt efter, hvor meget lys der er i verden, for eksempel, og sådan noget. Så det er sådan nogle småtterier ting, man kan sidde og lege lidt med, hvis det er det, man har lyst til. Men hvis I gerne i hvert fald vil høre et eller andet, vi hører mere om præcis med det her, så må I jo se til, for der er rigtig meget i den her mod, og vi har nærmest, vi har jo kun lige været hurtigt hen over de mest basale ting, jo. Så ellers så kunne vi jo blive ved en halv time nu. Men det tror jeg, det er ved at være slut for den her gang, og så ses vi igen om på dag. Hej hej. Hej hej.